God dag og rigtig hjertelig velkommen her til endnu et afsnit af Dronningerækken, den her serie på YouTube, hvor jeg, Tobias Bang, vil gennemgå den danske dronningerække. Det er et meget, meget spændende afsnit i dag, for i dag skal vi snakke om Erik Emunes dronning. Vi har i de to foregående afsnit snakket om kong Nielses to dronninger, henholdsvis Margrethe Frederikula og hende her Ulvhild. Men nu skal vi til at have en helt anden type konge og dermed en anden type dronning. Hvad sådan set er meget, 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 meget spændende. Jeg vil gerne starte med at undskylde, at det er et måske forholdsvis lang tid siden sidst, at jeg har uploadet nogle videoer, men det er da den ganske simple årsag til, at det har jeg lige startet på universitetet på historiestudiet, og det tager lidt meget tid lige på tiden. Det skal vi nu være helt ærlige. Og ja, det skal vi egentlig bare gøre, men altså nu er vi i gang igen, og nu bliver der uploadet videoer, og vi er nu her i gang med en video om Malfrid. Og jeg vil gerne starte med at undskylde den kære serie på YouTube. I hvert fald i kære serie, at der er fuldstændig vanvittigt gode til østeuropæiske sprog, specielt ukrainsk. Hun hedder Malmfrid Mstislavsdatter. Og Malfrid, jeg vil bare kalde hende Malfrid af den her, i den her serie, fordi jeg kan ikke udtale det andet. Hun er meget, meget, meget spændende. Hun er for det første en kvinde, ja, sjovt nok. Og hun er en kvinde, at vi som sædvanlige i det her tidlige middeldronning ikke ved en fløjtende fis om. Vi ved, at hun kommer fra Kiev, fordi hun er datter, simpelthen af, prøver vi igen, Mstislav af Kiev, som var storfyrste af Kiev, i årene 1125 til 1132. Og det er meget, meget, meget spændende det her, fordi at det siger noget om, det forhold, at de EU, eller de skandinaviske fyrster og så videre har til, ja, de her områder, som sådan set ligger langt, langt væk, det er, at vi har alle sammen i den her baggrundshistorie. Vi har jo, specielt lige i Kiev, er jo grundlagt af vikinger, og vi er jo ikke så vanvittigt langt fra vikingetiden, så derfor så er der stadigvæk en connection. Det vil jo virke, måske vi bare sige, en lille bitte smule mærkeligt op i 1800-tallet, at vi har et giftermål mellem, skal vi nu for eksempel bare sige, ja, skal vi nu bare for eksempel sige Frederik den 4. og en eller anden, ja, dame, der er datter af en storfyrste i Kiev. Skal jo nu være helt ærlig. Men sådan er det altså på det her tidspunkt. Og hun er meget, meget, meget interessant i og med, at hun sådan set har et forhold til Norden i forvejen. Hendes mor var nemlig Christina Ingesdatter, som var datter af kong Inge. Ja, Inge, det er sgu et drengenavn i Sverige. Inge Stenkilsson, den ældre af Sverige, og Mstislavs forældre, altså storhertug, hendes far, altså hendes bedstefar, var Vladimir den anden, og Gyda, Haralds datter. Og Gyda var datter af den engelske kong Harald Godwinson, som er meget, meget, meget kendt, søn af Godwin af Wessex, og den danske Gyda Tokels datter. Vi har ham her, Harald af Godwinson, han dør jo blandt andet i slaget Hastings i 1066. Og ham, og hende her danske Gyda Tokelsdatter, som jo så må være hendes, hvad er det så? Oldeforældre eller tiboldeforældre, det er jeg sgu ikke helt sikker på, var datter af Torklis Spræl, undskyld de her forfærdelige norrøne navne, Sprællæg. Og dermed har, altså hende her Malfrid jo fantastiske tætte bånd til Skandinavien, og hendes søster Ingeborg, bare det hun hed Ingeborg, sådan set meget sjovt, bliver gift med Knud Lavard, som er søn af den danske kong Erik Ejegod. Og kong Erik Ejegod får blandt andet sønnen Erik Mune, som hun bliver gift med. Så hun har et meget, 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 meget tæt forhold til, ja, Skandinavien. Man siger, eller Snurlen, som den her store islandske historiefortæller, siger, at hun som barn faktisk har lært norrønt meget, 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 meget tidligt. Hun lærte i hvert fald norrønt, før hun kom til Norge, fordi at der sker sådan set det, at hun starter med at blive gift med den norske konge. Og den norske konge, han hedder på det her tidspunkt Sigurd, igen forfærdelige navne, Jorsalfar. Og det er sådan set, igen meget interessant, altså hun bliver ikke gift med en dansk konge først, hun bliver gift med en norsk konge først. Har vi set det før? Ja, det har vi. Og det har vi op til flere gange, hvis man nu bare går lidt tilbage i dronningrækkens historie, hvad man jo kan passende kan gøre på den her skønne kanal på YouTube. Jeg kom lige i tanke om, at jeg havde et kort her. Hun er jo så dermed født omkring Kiev, eller i Kiev, og Kiev ligger jo et eller andet sted her. Det her er et kort fra 1100-tallet, som
måske ikke er vanvittigt præcist, og det er også derfor, man kan se, at de her områder, de er sådan set ret, skal vi sige, løst forbundet. Vi har de store etablerede riger som Danmark eller Frankrig eller det tyske romerske, ja, det tyske romerske imperie. Men det siger ligesom også noget om, hvordan er det Europa ser ud på det her tidspunkt, og de her riger måske ikke er så vanvittigt etableret, men man har dog trods alt en stor hertug af Kiev. Ja. Og der kommer måske til at gå lidt for langt frem, det må folk undskylde. Manfred, hun bliver, skal jeg måske lige indskylde, at hun bliver født i ca. 1100, altså man ved det ikke rigtigt, hun bliver født i ca. 1105, og hun dør et eller andet sted efter 1137. Og Manfred, hun bliver, ja, gift med ham her Sigurd Jolsfar af Norge, der så er konge af Norge. Det bliver hun, man ved det heller ikke helt, men et sted mellem 1116 og 1120. Det vil sige, at hun bliver simpelthen gift væk mellem hendes 11. år, altså når hun er 11 år, og 16 år. Og Sigurd her, han er cirka 10 år yngre, altså Sigurd midt i 20'erne. Og undskyld, og derfor var Manfred 10 år yngre. Ja. Og faktisk er det meget interessant, fordi jeg egentlig var Sigurd allerede gift med, altså som barn med datter til den irske konge, som jeg slet ikke vil prøve på at udtale navnet på, men faren til den her datter dør i 1103, så ja, lod Sigurd sin barnebrud være tilbage i vest, altså tilbage i Irland. Igen ved vi ikke så vanvittigt meget om hendes tid i Norge, men der er nogle ret spændende ting. Hvis vi fx kigger i Dansk Biografisk Leksikon, som er et leksikon, der skriver de, i slutningen af sin levetid, det er altså Sigurd, forskød Sigurd, der led under anfald af sindssyge Malmfrid, og tog en anden hustru. Og hvis nu, altså laver en kigger komparativt på det store nordiske leksikon, så nævner store nordiske leksikon, at Sigurd ikke ville vide af hende. Men i henhold til ham her, der hedder Claus Krag, i Nordisk Biografisk Leksikon, er det en opdigtet historie, som ikke engang Snorre, det vil sige Snorlason, som er ham her, den islandske historieskriver, så mener ham her, Claus Kager, det er en opdigtet historie, som ikke engang Snorlason troede på. Det var fandme krøllet. Nå, men uanset hvad, der får de i hvert fald en datter sammen, altså Sigurd og Manfred, og hun her kommer til at hedde Kristin Sigurdsdatter, som bliver gift med jarlen Erling Ormsson, som sådan set er bedre erkendt som Erling Sakke, og deres søn Magnus Erlingsson, som bliver konge af Norge, da han var 6 år gammel. Så ja, der kommer alligevel dog noget ud af det. Men ja, han dør i hvert fald af sindssyge, man ved ikke rigtig, hvad han dør af. Men han dør i hvert fald ifølge nogle kilder til sidst af sindssyge. Simpelthen. Så hun vælger så, og altså Manfred her, at tage til Danmark og gifter sig med Erik Emune. Og Erik Emune, han er en meget, meget, meget spændende figur, fordi at Erik Emune, han er søn, han var ikke datter, jeg vil lige ved at sige datter, han er søn af Erik Ejegod, som var en dansk konge, som var søn igen af Svend Estridsen, min yndlingskonge. Elsker Svend Estridsen. Og den her efterslægt efter Svend Estridsen, han får jo 5 sønner, der alle sammen, eller han får 5 sønner, der bliver konge, ud over rigtig, rigtig mange andre sønner. Men i hvert fald, de her sønner, de får rigtig mange børn, og dermed er det rigtig, rigtig mange arvinger til den her trone, eller i hvert fald mange tronprætendenter, som det hedder. Så det, der sådan set sker, det er, at hun gifter sig med Erik Emune, som er et kongsemne, et blandt mange, ikke et, der sådan er vanvittigt langt fremme i skoene, fordi på det her tidspunkt, der har vi Niels, som er konge af Danmark, og Niels, han har en søn, der hedder Magnus den Stærke, og Magnus den Stærke, han står jo nok til at skal overtage tronen efter sin far, selvom der dog på det her tidspunkt er en anden tronpræsident. Og det er simpelthen Erik Emunes halvbror, Knud Lavard. Og Knud Lavard er, som hvis han er halvbror, sjovt nok, er han søn af Erik Ejegod, og Knud Lavard, han bliver hertug nede i Slesvig. Nede i Slesvig, der går det ham rigtig, rigtig godt, og
Magnus den Stærke er meget, meget, meget bange for, at rigsrådet, vi skulle tænke på, at Danmark er et valgkongedømme på det her tidspunkt, ikke et arvekongedømme, at rigsrådet vil vælge Knud Lavard til at være konge af Danmark for at ligesom have styr på de sydlige grænser, hvilket er meget godt, og ja, og simpelthen sikre sig, at man får en meget, meget stærk og politisk geni på tronen. Det sker imidlertid ikke, fordi Magnus den Stærke, han vælger jo sjovt nok at slå Knud Lavard ihjel. Knud Lavard, han bliver så senere helgen under navnet Sankt Canutus Dux, altså ja, helgen, Knud, helgen, Knud, ja, hertug. Altså Dux betyder hertug, og derfor fik vi på engelsk ret duchy. Det her, det skaber så til gengæld en kæmpe stor borgerkrig, og vi skal tænke på, at han bliver gift, altså Erik Emune bliver gift med Manfred umiddelbart før det den her borgerkrig. Hvilket sådan set er meget, meget, meget vigtigt at vide, i og med, at han er en tronprætendent, han er altså ikke en umiddelbar arving til tronen, samtidig med, at hvis han var en umiddelbar arving til tronen, så ville han nok heller ikke være den, der er længst fremme i skoen, fordi han faktisk har en ældre bror. Han har faktisk to ældre bror, han har, og den bror, der hedder Harald Kesja, som også spillede en meget, meget vigtig rolle i Danmarks historie, selvom han måske i virkeligheden er lidt glemt i dag, desværre. Men uanset hvad, de bliver i hvert fald gift, og der sker det slag i slag, at Erik Emune, han simpelthen begår i krig mod Magnus den Gode, eller der starter, bliver startet en borgerkrig, han går i krig mod Magnus den Gode, og hans far, som stadigvæk er konge, Niels af Danmark. Og det går sådan set rigtig dårligt for Erik Emune. Der sker alt muligt forskelligt. Der er for eksempel et kæmpe stort slag ved det her Kongshal, som går af helvede til. Men den endelige afgørelse kommer ved Fodvig. Fodvig bliver meget, meget et senere et meget, meget berømt slag, eller ikke senere, men det er sådan set et meget, meget berømt slag, som Saxo beskriver. Meget, meget, meget voldsomt. Jeg tror, jeg vil på min eksterne kanal. Nej, jeg tror ikke, jeg vil på min eksterne kanal snarest muligt lave et lille afsnit om slaget ved Fodvig, fordi Saxo laver en fantastisk beskrivelse af det her slag. Anyway, Knud, han bliver i hvert fald konge. Røv, undskyld, Knud Erik, han bliver i hvert fald konge. Erik Emune bliver i hvert fald konge, og dermed så bliver Malmfrid jo dronning af Danmark. Og i og med, at hun bliver dronning af Danmark, så må hun jo ligesom kigge på, hvad hendes mand gør. Og man kan stille sig selv spørgsmålstegn ved, hvor glad hun har været for ham. Men vi ved jo, at Erik Emune har jo gjort Lund til hovedstad i Danmark, så hun har nok brugt en rigtig god del af sin tilværelse der. Men Erik Emune, han vælger jo at tage til Norge. Han vælger at tage til Oslo. Og det, der sker i Oslo, det er, at han simpelthen brænder hele byen ned. Og det er der flere årsager til. Det er sådan set ikke så vanvittigt vigtigt. Men der sker i hvert fald det, at Erik Emune, han lave en alliance med den afsatte norske konge, og den afsatte norske konge siger så, vil kan vi ikke tage til Norge, så kan, ja, så kan du hjælpe mig med at få min trone tilbage, og så kan du sådan set blive min overkonge, altså min lensherre, så jeg bliver konge under dig. Det siger Erik Emune selvfølgelig ja til, og det gør sig så afsted, det går sådan set af helvede til, han når lige at brænde, ja, Oslo ned, altså Emune når at brænde Oslo ned, før han bliver nødt til at blive jaget væk fra Oslo igen af Inge, Kong Inge igen, sjovt navn, Kong Inge. Så ja, at han simpelthen bliver nødt til at flygte fra Norge. Og vi kan stille, det kan være sådan lidt mærkeligt, fordi at vi kan vide, hvordan Malfrid hun har haft det med det her, fordi at han brænder over Oslo Domkirke ned, og i Oslo Domkirke, der ligger Sigurd Jorsalfar, undskyld, Sigurd, ham her, hun var gift med før, kongen af Norge, så han brænder sådan set hendes, vanære sådan set hendes mands, eksmands, lige. Simpelthen. Hvilket er jo sådan set færdigt. Vi ved ikke, hvordan hun har haft det her, fordi der er jo ikke skrevet nogen kilder om damer på det her tidspunkt. Men i hvert fald, hun dør en gang efter 1137. Det gør Erik Emune også, og det er ligesom en slut på historien om Manfred Mstislavsdatter. For vi ved ikke sådan set så vanvittigt meget mere om hende. Vi ved ikke rigtig noget om hendes natur, eller hvordan hun så ud. Men vi kan i hvert fald stille os selv spørgsmålstegn ved, hvordan hun har haft det med hendes mands gerninger. Eller måske hendes mænds gerninger. Men det var i hvert fald alt fra mig, Tobias Høstergaard Vang. Jeg vil lige slutte af med et billede af Erik Emune på en mønt. Han ser meget, meget sur ud. Og ønske folk en velsignet god